Hej, og velkommen til Patrick og Alexanders unboxing. Jeg er Patrick, og i dag har mig og Alexander været nede og købe 2 håndboller nede i bageren. Jeg ved ikke, hvorfor de hedder håndboller, men ja, så unboxer vi dem. Jeg unboxer dem, som I kan se. Her har vi det første svin, og det andet svin. Så der er ikke mere i posen, så er vi ikke med det. Ja, der er ikke så meget at sige om de her boller. Jeg har ikke smagt dem før, det har Alexander heller ikke, så det er vores første gang. Vi kan godt anmelde dem lidt senere, hvis I vil have det. I skriver bare ned i kommentaren, hvis I vil have det. Ja, der er mønster på, og nogle kerner. Så jeg tror, det er bare for at få den til at se lækker ud. Så jeg ved ikke rigtig mere om den, men vi skal nok lave en video senere, hvor vi anmelder den. Så vi ses, abonner, subscribe, like, hej.